Okay, i dag vil jeg gerne vise cosinus til en spidsvinklet trekants formel. Og jeg har allerede skrevet formlen op her. Den hedder AN er lige med BN plus CN minus BC gange cosinus til A. Og vi har en spidsvinklet trekant derovre, hvor vi tager på B og tager højden ned til AC her. Så det er højde, og så bliver den her til 1, og den her til 2. Og den her, det er X, og det her, det er B minus X. Perfekt. Vi starter med trekant 1, og der bruger vi hypotesen. Der er C-hypotesen, og vi skal bruge Pythagoras læresætning til at finde, hvad det er. Så vi siger H, højden i anden plus x i anden plus x i anden er lige med c i anden. Så bliver vi så nødt til at isolere højden, så vi siger h i anden er lige med c i anden plus x i anden. Yes. Så nu ser vi på den retvinklede trekant over til højre. Her er hypotesen igen. Her er A-hypotesen, og vi skal bruge Pythagoras læresætningen igen. Så nu siger vi, at h i anden er plus b, og det er dårligt b, b minus x i anden, og så skal der så parentes rundt om, plus i lige med a. Vi bruger så kvadratsætningen til... Nej, nu skal vi så... Det kommer lige til at springe over. Nu skal vi så indsætte h fra den første ligning. Så nu bliver vi nødt til at sige c i anden, minus x i anden, x i anden plus b gange minus x i anden, altså lige med a i anden, i anden er lige med a i anden. Nå, nu skal vi så bruge kvadratsætningen, så der hedder den b minus x i anden, b minus x i anden, er lige med b i anden, jeg skal lige kigge nu. Ja, det gør det bare. Hvor fanden kom jeg fra? Jo, er lige med x i anden minus 2bx er lige med x i anden plus 2bx. Yes. Det giver så at c. Så skal vi så begynde at skrive, altså hvad det giver. Så der siger vi c i anden, og det var meget småt. C i anden er lige med... Nej, fuck, det var dårligt. Nu skal jeg lige have fokus her igen. Jeg skal lige over tjekke nogle. Okay, jeg har den. C i anden minus x i anden plus b i anden minus x i anden. For så at vi... Nej, jeg skal lige plus der. Og så er det minus 2bx minus 2bx, altså lige med a
Yes. Nå, de to led med x i anden går ud med hinanden, så det vi er tilbage med er, at c i anden plus b i anden minus 2bx plus b i anden plus 2bx er lige med a i anden. Så nu mangler vi at fjerne x, og i venstre retvinkel så bruger vi definition af cosinus. Så cosinus til vinklen a er a, cosinus til vinklen a, så isolerer vi x, så vi siger x er lige med cosinus til vinklen a. Og det indsætter vi så i vores ligning, så vi siger c c i anden plus b i anden plus 2bx, og så skal vi så sige, nej, vi skal sige minus 2bx, og så cosinus til a, cosinus til a, hvor det vi så siger a lige med a. Godt. Til sidst så samler vi så udtrykket, så bliver vi nødt til at sige, at a i anden er lige med b i anden plus 2bc og 2b, og så til cosinus til a, til vinklen a er lige med a. Til sidst så samler vi så udtrykket. Vi skal ikke sige lige her sidst. Det bør vi ikke. Vi skal lægge den der med. Ret er lige. Der siger vi så c i jeg kommer til at vikle den for før og det sammen. Så nu har vi så a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus bc og så til k, og så har vi den så til cosinus til a. Og så har vi så fundet cosinusbeviset. Så yes.